Hej og velkommen til vores helt nye kokkeprogram. Det er virkelig spændende det her. I dag skal vi lave glaserede æbler. Yeah. Og ja, og selvfølgelig har vi jo snydt lidt og skåret æblerne med det samme. Så brandvarm pande, lad være med at sætte fingrene på, fordi det er varmt. Sjovt nok. Ja. Ja, jeg synes bare vi skal begynde så småt og smide æblerne på. Og så se hvad der sker. Vi har aldrig sådan rigtig. Vi skal ikke smide, vi skal bare lægge dem stille og roligt. Ja, for ellers sprøjter det op i vores ansigter, og så får det eddermame nogle skoldmærker fra The Win. Nå, men som I kan se, så er æblerne allerede ved at være okay brune, ikke? Ja, men de skal have lang tid på panden. Jeg kan godt sige jer, den her pande, den tog timer om varme op. en time for den der pande blev varm. Så vi er eddermame trukken det her meget. Og klokken ikke, den er ved at være snart 3:30. Så vi har virkelig haft travlt i dag. Så jeg synes bare vi skal have det der fad med, fordi at jeg tror allerede det er småt at være klart, fordi det går eddermame stærkt. Og det er smager glimrende. Ja, det smager sgu okay. Fordi at vi har faktisk også snydt i forvejen, for vi har allerede lavet nogle glaserede æbler. Og det gik. Ja, det er delt med godt. Vi skulle også have filmet, når vi lavede bacon, men det tog satan det med 100 år. Panden gik hele tiden kold. Så jeg synes, vi starter med at smide en på nu, og så lad os vores elskede smagsbedømmer smage på den. Det er mig. Jeg synes, du skal prøve at smage. Ja, den kan godt være varm. Pas på, den er brandvarm. Jeg tror lige at puste først. Husk at filme, mens du gør det. Ja. Det er meget vigtigt. Ja. Den er varm. Men smager den godt? Det er amerikaner, det hører. Ja. Så kan vi filme vores homo. Okay. Ekspert. Det var også oplægger. Han det var film. Det var vores første film i dag. Ej, vi har også den med skateboard. Ja, vi lægger også en film ud med Greve, da han skulle lige prøve at køre med skateboard. Hvis han havde været på det skateboard 1 sekund mere, så havde han været død. Ja, hvad blev slået så? Pænt hårdt. Så vi har jo haft en meget sjov aften. Været ude at ryge en dag. Det er en meget sjov nat. Ja, faktisk. Hvornår fanden skal vi spise i morgen? Klokken 10. Vi kommer aldrig op. Nej. Er det ikke først klokken 11? Nej, klokken 10. Klokken 10, vi dør. Vi er døde i morgen. Som I kan se, er min lille medhjælper allerede ved at skrive til kæresten. Men Hvor fanden skriver du selv på den her side om natten? Det er min pusher. Ej, nej, ikke. Jeg tror det er Andreas, vi mangler æbler på panden. Og Jeg tror det er Anne Blaugsøen. Så æbler på panden. Æbler i munden, hvis du forstår hvad jeg mener. Altså. Der skal ikke grine ud. Altså, Charles Stanford, mine. Jeg tror vi skal have noget mere sukker og noget mere. Vi havde ikke mere fedtsyre for vores bacon, fordi at Andreas han tabte så det hele på gulvet. Men radiatoren. Hvad har du tabt det? Ej. Jeg har altså et år. Nej, mand. Fedt. For vores elskede bacon. Er du sikker på at det er fedt? Ja, det er fedt. Er du helt sikker? Det ser godt ud det. Det er godt. Det bliver fandme ikke sjovt, når det her bliver kølet af, fordi jeg gider ikke rydde den her pande op her. Fri. Så vil jeg også trukket i cowboy-udstyret. Og hvorfor er den her homojakke her på? Det er fordi fordi, det er der er udendørskøkken. minusgrader herinde. Det er udendørskøkken i dag. Sådan næsten da. Vi er oppe i... Men det her, det Altså, vinduet står åbent. Man kan sige så meget om det, at det er en god snack til alle folk. Alle kan lide den. Også Greve. Jeg kan ikke lide æbler på noget fattigt. Altså, bror fattiggreve. Det smager ikke af æbler. Jeg kan stadigvæk ikke lide lyden. Jeg får gåsehud af det. Jamen prøv at se, vi har jo ikke... Der er ikke der noget... stangblød. Vil du smage? Nu er den delt Lækker. død i panden. Wow. Er panden løs? Nej!
No fucking way. Fuck kæft, man, vi får så meget skider, når en græn, eller hvad fanden Jonna kommer herop i morgen. Vi skal det med at rydde op. Ja, for fanden. Der er den, der rutter du op, det er en grøg snask ud over. Så, nu kan I høre det allerede. Simmer igen. Vi er godt i gang. Syder og bobler. Vi skal lave til... 800 mennesker. Ja, 800 mennesker. Nej, 108 mennesker. Så... Der er eddermame lang vej endnu. Der er travlt. Og Og vi når æde alle æblerne inden vi... Vi har kun et æble tilbage, og vi har det der. Ja, så har vi Det der der, et par som jeg står og æder. kernehus. Skal vi prøve at kandisere et kernehus? Vi må også bedømmer til at smatte, så... Igen. Ja. Ja, Skal vi ikke prøve at kandisere en sodavand? ja, vi prøver at smide sodavand på panden, nok i næste afsnit. Så det skal nok blive sjovt. Nej, det kommer sgu det her. Ja, bare sluk nu. Vi siger tak for i dag. Vi siger tak for i dag, og god bedring. Ses alle sammen. Farvel.